Hej, mit navn er Jana, og jeg kommer fra Ukraine. Min familie og jeg måtte flygte fra Ukraine efter krig begyndte. Men vi blev mødt med åbne arme her i Danmark. Jeg har en datter på 4 år, og hun er også meget glad om hendes nye danske venner her i børnehaven. Vi også har nye danske venner. Vi startede at tænke sammen om, hvad skal vi lave til Ukraine for at hjælpe Ukraine. Og da jeg kom til Danmark, jeg startede at lægge efter nogle solsikkeolie, økologisk og ikke så dyrt, fordi vi bruger solsikkeolie rigtig meget i Ukraine. Så starter vi at sælge økologisk solsikkeolie direkte fra Ukraine. Og jeg er rigtig glad, fordi det kan allerede købes i Menu, Min Købmand og Spar. Hjælp os med at sprede budskabet og del med dine venner. De betyder rigtig meget for os. Slava Ukraine!